Hvad, Poul? Ja, Det der 3F Ungdom, er det ikke noget værre fest og ballade med deres festival og internetfjernsyn? Jo, og bongomusik. Det er sgu ikke som dengang vi var unge. Nej. Kan du huske, at vi var unge? Nej. Er der mere toiletpapir? Nej. Men du kan få Jyllandsposten. Skål! Skål, min gode gamle ven.